lige i gang med at røre en pille rundt. Jeg pille nærmest rundt. Og så er jeg i gang med at lære min mor YouTube. Se ned og kop den skal vi lige have. Wow, hvorhenne? Den landte lige ned på. Det har vi begge to. Oh god. Jeg tror, wow, hvor fedt. Jeg tror hele tiden, jeg lander på den, og det er bare sådan noget chips. Og vi over vores sommerhus lige i øjeblikket. Nej, hvor er den der? Fuck, hvor hyggeligt. Jeg havde skrevet, eller bare skrevet alt, hvad jeg kunne. Okay. Så du ikke, hvor hurtigt jeg kommer med solscreen? Jo. Hvor er den der? Hvor? Her. Okay, det var nogle gange. Jeg venter lige til lappen over. Bare sidde og glo ind i tapeten. Og nu vil jeg lige give jer lidt information. Jeg lagde lidt video ud her i dag. Det var bare på min vens kanal. Det er Martin Poulsen. Det er nok ikke så kendt endnu, men det vil den snart være. Det er bare lige sådan en lille part af min aften. Men det er ved at være lidt sent, så vi skal snart gå i seng nu. Brugerne. Det tog lidt tid at køre hjem, men det var det hele. Hej hej.